Dette er del 5 i en ægte dokumentar. Erstatning. Søgnad om voldsoffererstatning afslås, både i 1999 og i 2020. Begrundelsen er manglende dokumentation og tidsforløb. Kun 23.000 kroner for voldtægt. Ingen erstatning for psykisk skade. Manglen er et resultat af statens tidligere undladelser. Det, som manglede i sagen, var ikke bevis. Det var statens vilje til at tage ansvar. Staten havde kundskab. Staten havde pligt til at handle. Da handling utible, blev konsekvenserne livsvarige. Erkendelsen 2019. Stærk trigging på arbejdspladsen, udløst af en voldsepisode. Triggingen er så kraftig, at voldtægten og kvælningen opleves som en film. Rædsel og frygt, kvalme og skælving. Armer og ben bliver numne. Kraftig hjertebank. Svimmelhed og smerter i hovedet. Frygten er ekstrem. Dissociationen er så kraftig, at han går ud af kroppen igen. Gutten, nå 49 år, beder på nyt om psykologhjælp. Forståelsen. Hvorfor sker dette nu? Det er jo så længe siden. Hele livet har været vanskelig. Kroppen falder ud, kobler ud, trigger på trigger. Store problemer med hukommelsen, taleproblemer, synsforstyrrelser, smerter i kroppen, lammelser. 2 akutte sygehusindlæggelser. Ingen finder hvor, som er galt. Ingen svar. Beslutningen. Han bestemmer se for å. Finde ud var, som blev gjort i 1975. Nu skal hver eneste stein snus. Sandheden forsvandt ikke. Den blev fjernet.